Ja, så er... Ja, han er gået i gang med at drikke. En challenge for en, som jeg kender. Som har givet sin challenge med, at han skal drikke isterninger i. Det er ikke så meget, men... Det er meget koldt. Det er meget koldt. Ja, det tror jeg også, det er meget fyldt op. Der er lidt meget udfordringer. Han bare drikker videre. Men det, han drikker videre for vand. Mange af jer er fryst. Vi har set Facebook-side, som vi lige lagt noget af det. Det her kan jeg så godt lide. Han er næsten færdig. Var det koldt? Jeg har jernfrys. Og det er jernfrys. Det går. Hej. Ja, vi ses YouTube.